Jeg hedder Marianne Møller Jacobsen. Jeg er 26 år. Jeg er uddannet IT-ingeniør fra Ingeniørhøjskolen. Og i øjeblikket læser jeg på en overbygning på Aalborg Universitet i København. Jeg blev ingeniør, fordi jeg altid har haft en interesse for computer. Min interesse for computer stammer helt tilbage fra da jeg var barn, hvor jeg fik en Commodore 64'er, og jeg kunne mærke, jeg synes det var interessant, det var spændende, og det var det jeg skulle. At det blev skolen her var hovedsageligt fordi, at de arbejder med den her projektbaserede undervisning, hvor man laver nogle store projekter i grupper. Jeg er meget overrasket over, hvor godt studiemiljø der er her. Jeg læser på en overbygningsuddannelse, der hedder Computer Vision and Graphics på Aalborg Universitet i København, som ligger i samme bygning, så det var det oplagte valg. Det bedste ved at gå på Ingeniørhøjskolen, det er samspillet med underviserne og ens klassekammerater. Det næstbedste ved Ingeniørhøjskolen, det er den praktiske tilgang. At man lærer en teoridel, og så får du faktisk lov til at se den udført i praksis. Se noget køre, se noget, bruge det du har lært. Drømmejobbet på længere sigt vil jeg godt tænke mig at være underviser. Men på kort sigt er det at få mig et job, hvor jeg er i samspil med nogle lige så engagerede mennesker som mig selv, ligesom jeg har oplevet det i min studietid.